Jamen, jeg elsker den mønske natur, fordi den er så spændende og afviklende, lige fra Møns Klint og til den anden ende af Møn, kan man sige, hvor der er flotte bakker og flot natur og smukke huse, og der er vand næsten lige meget, hvor man tager hen. Og jeg elsker vandet i forhold til fotograferingen, fordi man altid får nogle spændende billeder ude langs vandet. Jeg har været nede og fotografere på Møns Klint midt om natten, og jeg har været dernede tidligere om morgenen og for at få det rigtige lys. Og har været faktisk boet hernede i flere uger for at tage rundt og fotografere på det rigtige tidspunkt. Så jeg har en masse billeder fra hele Møn. Og ikke kun Møns Klint. Jeg prøver også ligesom at få lidt afveksling i det og komme ud andre steder og tage billeder. Fordi jeg tror også, at når jeg lægger på Facebook hele tiden, så bliver folk sgu hurtigt trætte af at se Møns Klint, hvis der kommer et billede 2-3 gange om ugen fra Møns Klint. Så der skal være lidt afveksling i det, simpelthen. Og det er ligesom det, der fascinerer mig med Møn. Og jeg har tænkt mig her til sommer måske at tage rundt på Kamønåen og tage nogle billeder der. Jeg går også meget selv, så det er spændende at komme ud og tage nogle billeder af den også. Det kunne jeg godt tænke mig. Oprindeligt var jeg i reklamebranchen, og det var faktisk det, jeg lærte at fotografere. Mit første kamera købte jeg i 1999. Digital kamera. Og derfra gik det bare fremad, kan man sige. I starten var det kun reklamer, jeg fotograferede. Altså det vil sige for virksomheder og forskellige ting. Men efterhånden så begyndte det at blive min interesse at fotografere. Og det var mere naturbilleder, der interesserede mig. Jeg synes, det var fascinerende at komme ud i naturen og tage nogle billeder. Og så arbejder jeg, når jeg kommer hjem med min computer, sidder foran computeren og arbejder med lys og skygger og farver og forskellige ting. Jeg forsøger ligesom at tilføje billedet noget af mit eget, altså ligesom mit eget touch, hvis man kan sige det sådan. Folk, jeg kender faktisk, kan se, hvis jeg har taget det billede der, uden at de ved, det er mig, der har taget det, så kan de se det, fordi jeg ligesom tilfører det mit eget touch. Ikke? Og det synes jeg er spændende. Og så har jeg begyndt at printe dem ud på lærred, fordi jeg synes, det tilfører billedet noget helt specielt at komme op på lærred, og helst i stort format, så man ligesom får glæde af at se hele billedet. Men jeg laver det også i små, for det er jo ikke alle, der har plads til sådan et billede, der er 120 bredt og 80 højt. Og det synes jeg er rigtig spændende, og så jeg har faktisk alle de billeder, som jeg synes er smukkest, dem har jeg printet ud på lærred og har liggende derhjemme. Så tager jeg rundt og udstiller billederne forskellige steder på gallerier, og nu hernede i Mønshallerne i dag og den næste måneds tid, så folk også kan få glæde af de billeder der. Så det er jo dejligt at kunne lave det, man synes er pragtfuldt, både i sin fritid og arbejdstid. Så får jeg også en masse opgaver fra Visit Sydsjælland, turist, der ligger i Vordingborg. Det bliver sendt rundt i forskellige steder at fotografere, fordi de også godt kan lide mine billeder. Ikke? Billederne bliver printet i Tyskland på en fabrik, der er en stor fabrik, der laver det. Og det jeg gør, er bare at lægge det ind på internettet, og så 8 dage efter kommer billedet hjem i en papkasse. Så det er dejligt nemt at have med at gøre. Og så har jeg også en lokal leverandør, som laver nogle af mine billeder også. Det er sådan mere på akryl, hvis der er virksomheder, der hellere vil have noget mere moderne, kan man sige. Så bliver det lagt bag på akryl, og så eller printet ud på papir faktisk, og så bliver det klippet på akryl, og så kommer der sådan en aluminiumsramme på bagsiden, hvor man så kan hænge det op direkte op på væggen. og det er faktisk noget, jeg er begyndt på at sælge en del til firmaer og sådan noget, fordi de synes, det er flot at have billederne hængende, naturbilleder hængende i virksomheden. Så det kører meget godt i øjeblikket med det. Det gør det. Jeg gik i skole på Frederiksberg faktisk, og kom så i lære faktisk som automekaniker, men det synes jeg ikke rigtig var noget for mig, så jeg søgte ligesom en anden vej at komme ind for reklamebranchen via forskellige job i marketing, hvor jeg har været både salgs- og marketingchef i forskellige store firmaer. Blandt andet Hydro Olie og Nilfisk Industri. Da jeg så havde været i Nilfisk nogle år, så var der nogle venner, jeg havde, der havde et reklamebureau, og der startede jeg faktisk som selvstændig der i 1999. Og det var der, mit fotografi ligesom startede. Ikke? Ja, det var faktisk først i 99, hvor jeg købte det der digitalkamera. Det ligesom startede det hele. Ikke? Hvor
jeg så fotograferede en del år bare i professionel sammenhæng, men så senere hen, så kom jeg til at lave nogle naturbilleder, og det kunne jeg se, det var bare lige mig, det der. Ikke? Og så arbejder jeg som sagt meget med lys og skygge og farver, så jeg forsøger ligesom at tilføre billedet noget. Ikke? Så det, man kan sige, i princippet er det jo ikke helt naturligt, det jeg laver, hvis man kan sige sådan. Det er faktisk smukkere, end naturen er i virkeligheden. Men det er det, jeg godt kan lide, at lave det på den måde. Som jeg også nævnte tidligere, så er der mange af mine venner, der kan kende mine billeder. Når jeg lægger det på Facebook, hører de ikke engang kigge på navnet. Hvad? De kan sige, at det er sgu et for at tage det der. Ikke? Jeg er i familie med Poul Klee. Min farfar kom privat sammen med ham i starten af det 1900 der. Hvor vi havde et hus i Schweiz, og de fandt så ud af, at de faktisk var i familie. Jeg kan ikke bevise det, men han fortalte mig der i hvert fald dengang. Eller min far fortalte mig der, fordi min farfar var jo død, da jeg blev født. Jo. Så han blev skudt af tyskerne i 1944, så, fordi han ikke ville arbejde for dem. Så ham har jeg aldrig mødt, desværre. Men det er min far, der fortalte mig der, og jeg tror selvfølgelig på, at han siger det, klart. Sådan er det. Så jo, der er nogle aner der, der går langt tilbage. Jeg har været rundt faktisk i hele landet, ikke? Og jeg har også været i udlandet og fotograferet. Men ligesom når man er på Møn, så forsøger jeg ligesom at vise nogle af de Møn-billeder, jeg har. Jeg synes, der er flottest. Og hvis jeg nu tager til Vordingborg og udstiller, jamen, så er der noget for Vordingborg. Jeg skal blandt andet udstille her om et par måneder nede på Vordingborg Bibliotek. Og der vil de gerne have det også lokale billeder fra Vordingborg-området. Det har jeg også fotograferet. Ikke? Jeg har også fotograferet i Skagen og udstillet det op sammen med min søster for et par år siden og i det hvide fyr i Skagen. Og der var der også kun Skagen-billeder, vi solgte, ikke? Og viste frem. Jo, så jeg forsøger ligesom at være lokal der, hvor jeg udstiller og vise nogle billeder for området. Og det er også mange gange det, der interesserer dem, der bor i området. Det er deres eget område. Ikke? Det er det, det handler om mange gange. Der er ikke meget sjovt ved at vise et billede fra Skagen hernede i Møn, hva? På Møn. Så det skal helst være noget på Møn. Jeg kan sidde og blive helt høj over at redigere et billede, når jeg lige pludselig synes, det er bare fantastisk, det billede her. Så kan jeg blive helt høj over det, og så viser jeg min kone billedet og siger, det der, det er ikke noget. Glem det. Men alligevel skal man selvfølgelig følge sin egen fornemmelse for det, man laver. Ikke? Så der ryger der noget igennem alligevel, men jeg kan godt blive helt høj af at sidde og redigere et billede og sige, hej, hvor det bliver flot. Og så er det meget godt, der er nogle andre, der synes, det er flot også. Jo. Så ligesom man får en anerkendelse for det, man laver. Ikke? Det er dejligt, synes jeg. En dejlig fornemmelse. Ja. Skal vi ikke gå over og kigge på billederne, så vi kan se dem lidt tættere på? Så skal jeg nok lige fortælle lidt om hver enkelt billede. Det her billede er taget en novemberdag i tåge, hvor vi, nogle venner og mig, var nede og skulle fotografere, men vi var næsten ved at opgive det, vi kunne se, det var tåget, så vi tænkte, nej, der får vi sgu ikke noget ordentligt billede ud af det her, her i dag. Men alligevel så gik vi i gang med at fotografere, og da jeg så kom hjem, så jeg det her billede og tænkte, det er rigtig flot, hvor man kan se stien herovre bagved i tågen, og man kan ligesom skimte klinten hernede. Og så har jeg også vundet en præmie på det i Dansk Naturfredningsforening. Jeg havde en fotokonkurrence for nogle år siden, hvor jeg vandt en præmie på det her, et kamera til 5.000. Så det var meget sjovt jo. Så kom der alligevel noget fornuftigt ud af den dag, selvom det var tåge. Ikke? Det her billede er taget i 2016, en dejlig sommerdag, hvor jeg var ude og fotografere sammen med mine venner. Vi boede hernede på campingpladsen, og Ole dernede på campingpladsen sagde, at der er et godt sted at fotografere. Han havde også et billede hængende, hvor han selv sidder på sin hest deroppe og tænkte, at det er flot det her, så det skal vi ned og fotografere. Og så fik jeg en af mine venner, ham jeg bor sammen med, han står deroppe, og så gik jeg videre op her. Og så stod jeg helt ude på kanten der og fotograferede. Det kildede noget i maven, men altså, jeg fik, synes jeg selv, et rigtig godt billede, hvor man kan se dybden i billedet her, og folk, der går ned på stranden og sådan noget. Så jeg er meget glad for det billede der, fordi det er så... Jeg synes, det er så lækkert. Så er der også nogle associationer til sommer, og man kan huske den dag og sådan noget. Ikke? Det er ret spændende, synes jeg, at have sådan noget hængende. Ja, det her billede er taget faktisk midt om natten, klokken 1:30 om natten. Og det var fordi, jeg godt ville have stjernehimmel med. I kan se, der er Karlsvognen her. Og da jeg kom hjem, så opdagede jeg også, at der var et stjerneskud her. Da jeg fik det op på skærmen, så opdagede jeg det. Det er taget sammen med min søn. Vi kørte derned omkring ved en toilettid om natten.
Jeg havde set på computeren, at nu var der ingen måne. Det hedder nymåne. Så er der relativt mørkt. Men mens vi kørte fra Præstø hernedad, så var det her lys ude i horisonten hele tiden. Jeg tænkte, det bliver aldrig rigtig mørkt, fordi det her fantastiske lys, det ligger altså hele natten igennem. Og så kom vi så ned af trappen her, som man kan se her, og stillede kameraet op. På vej ned ad trappen er der sådan en lille platform dernede, hvor vi lige skulle ud og kigge på. Men der var vi ved at falde over nogen, der lå og sov i soveposer dernede. Det var meget sjovt. Der var bulers mørkt jo. Relativt mørkt, ikke? Så vi skyndte os at gå videre ned af klinten, og så stillede jeg kameraet op, og så tænkte jeg, det er fantastisk himmel, der er her. Det her billede er så taget på omkring 20 sekunder, og det fornemmer man også herude i vandet, hvor det ligesom er en lille smule uskarpt herude, fordi vandet har noget at bevæge sig, mens man har eksponeret billedet. Men jeg synes, det er et rigtig flot billede, og sådan ser det faktisk ud. Der er ikke overdrevet ret meget med farverne, vil jeg sige. Selvfølgelig har den fået en lille smule, men det var faktisk det lys, der lå der. Man kan også fornemme det røde lys herinde i klinten fra det der solskær derude. Det her billede er taget fra Discovery, som sejler ud med turister, og der var jeg en tur i 2014 faktisk, ude at sejle med den. Det tog faktisk lidt tid at få det rigtige vejr, kan man sige, fordi vi var nødt til at vende tilbage, fordi vejret, hvis det blæser for meget, så kan man ikke rigtig fotografere ud fra Discovery. Så det her er taget ud fra Discovery, sådan lige midt på, men det er taget med en vidvinkel, men man kan ikke få hele klinten med, når man ligger relativt tæt på klinten. Så det er samlet af en hel masse billeder. Det er faktisk samlet af 45 billeder, der er lagt sammen i computeren til et stort billede. Fordi herfra og hertil, der er cirka 9-10 km. Så det kan man altså ikke få med på skærmen. Så skal man meget, meget langt ud fra kysten for at få det hele med. Så det er samlet af det, men det kan man da ikke se på billedet. Der er jo både lys, og man kan se bådene her, og man kan se folk gå ind på stranden, og man kan se, de går op og ned ad trapperne her. Og her er der også folk, der går på stranden. Så alle detaljerne er sådan set med. Så det fyldte 1,2 GB, da jeg var færdig med det på computeren. Det tror jeg er noget for et billede, for et enkelt billede. Og så er jeg så printet det ud på lærredet. Jeg har det også i lidt mindre format i 80x20. Har jeg det også i. Så det er et meget populært billede i hvert fald. Ja, det her billede det er taget i 2015, en sommerdag, en dejlig sommerdag. Og det er taget lidt nord for Geocenteret. Jeg gik op ovenpå der, og så langs kanten der, og så har jeg så taget det billede der. Jeg synes selv, det er et dejligt billede, og det er et af de mest populære billeder, jeg faktisk har optaget. Jeg har solgt en del af dem til forskellige virksomheder og sådan noget, så det er et dejligt billede. Jeg har arbejdet meget med lys i det billede her, altså forsøgt ligesom at forstærke lyset her, hvor ligesom jeg gerne vil have blikket til at gå ind. Ikke? Og der er jo alle detaljerne med her, mos og alle de forskellige ting. Og så kan jeg godt lide de her aftegninger ude i bunden af Østersøen her, hvor man kan se den grønne her, og så skifter det, og de der farver, der ligger her. Så jeg synes, det er et dejligt billede, og er meget, meget glad for det billede her. Det vil jeg sige. Ja, det er et af mine yndlingsbilleder, som er taget en sommernat i 2015, tror jeg det var. Jeg var nede og tage det billede her. Jeg kan godt lide det, fordi man kan se lyset fra månen ned i vandet, og ligesom det spejler sig op her langs klinten her. Og jeg synes, det har sådan nogle bløde farver, altså nærmest lidt pastelagtigt, som jeg godt kan lide. Så det er et billede, jeg holder meget af. Det sidste billede er taget nede ved Kalvehave, hvor jeg meget gerne vil have broen med her. Og så for at lave lidt drama i billedet, så har jeg været helt nede på maven og ligge, og kameraet helt hernede, og en god vidvinkel på, så jeg ligesom fik det der drama med tårer, der går op på den måde der. Og så har jeg selvfølgelig været hjemme og bearbejde det, men jeg synes, det er et dejligt billede, og der er godt med drama i, synes jeg selv. Der kan godt være et snært af den branche, jeg har været i mange år, reklamebranchen. Det kunne være en reklame for Randersreb i princippet. Ikke? Men det er ikke ligesom det, jeg går efter i dag. Jeg forsøger ligesom at skabe mit eget look med de billeder, jeg laver. Og vi har lige snakket om alle de her billeder, men jeg tror, jeg har 100 billeder liggende derhjemme. Jeg har været nødt til at bygge et af værelserne om med reoler op og ned af væggene, fordi
jeg havde simpelthen ikke plads til dem. Vi havde mini soveværelse stablet helt op til loftet næsten, ikke? Og nu har vi så bygget lidt om og sat nogle reoler op, så nu kan jeg have både store og små billeder, og jeg kan lige gå hen på hylden og tage et billede. Det var pragtfuldt, da jeg skulle køre herned. Så var det bare at gå hen på hylden og sige, vi tager lige dem her fra Møn og ud, og så ud i benen, og så er jeg afsted. Så det var en dejlig måde at opbevare sine billeder på. Ja.